Minecraft Helium. Hvad så, drenge? Velkommen til Malle den Syge og Anton den Syges nye blog. Okay, vi har altså fundet et sted her. Det gjorde jeg ikke. Hvordan fanden fik du den? Den tog jeg med hjemmefra. Vi har så fundet den ude på den her klamme server. Jeg er rigtig hård. Så. Vi skal så lave let's play ud på den her ø. Jeg har ikke noget fra jer. Er den i orden? Jeg tror, jeg dør. Er den henne? Jeg er under vandet. Fuck me, jeg bare var langt væk fra alt. Jeg dykker. Jeg har fundet noget sand. Virkelig? Jeg ser ikke andet. Okay, det gør jeg. Jeg ser stone, jeg ser dirt, jeg ser weed, jeg ser kaktus, jeg ser blomster. Vi skal bygge vores hus herude godt. Jo, det gør vi. Jeg tager lige et stykke sand med hjem. Så vi lige, okay, jeg tager 4 stykker sand med. Sand i år. Øj, det er langsomt at svømme. Det her jo. Det er meget hurtigt. Det er ikke, ja. Hvor helvede lag server. Ja. Ja. Jeg tager lige noget clay med. Er det sugarcane derovre? Hvad? Er det sugarcane? Ja. Jeg har godt set det her. Og vi vil gerne sige tak for 200 subscribers. Det er meget venligt af jer. Ja, det er vi meget glade for. Vi er meget glade for at få 200 subscribers allerede. Det er så fint, ja, så fint. På en dag. Ja, og en gang. Jeg tror lige, jeg hugger noget sugarcane med et stykke kød her. Jo, så uden jeres støtte, så vil vi bare overhovedet ikke gøre det her. Altså, vi vil bare ikke. Nej, fordi I er så heldige, så får jeg også lige et billede i description af et stykke kød, der ligger på et stykke sten. Det er fandme i orden. Bare over mig. Ja, det må man også sige, det vil jeg også sige. Så gør vi lige sådan der. Så har jeg fået et billede af et stykke kød. Det er fandme i gang med at lave øl. Og jeg har lavet helt uden hacks. Helt uden hacks, det er ikke noget der. Det er bare lidt svært at finde nogle træer, som er i nærheden. Ja, men det skal også nok gå. De har aldrig nogensinde brugt hack. Aldrig nogensinde brugt hack. Også selvom jeg har lavet en duplikator, der har jeg aldrig nogensinde brugt hack. Hvad fanden er det? Det er sådan en, der kan duplikate, ikke? Ja. Ja. Skulle der være nogle dumme måder derude, så ved det nu. Det er noget. Kan du ikke lige tænke mig lige om det? Nej, jeg må ikke have Det gør du nu. Nå ja. Kan jeg godt nu? Nej, vent lige lidt. Jeg hugger lige noget op. Det er den bruneste farve. Det er det fandme dejligt. Nej. Hvor man kan flyve under vandet. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Okay. Jeg bygger lige et hus til os. Hvordan kan du det? Det er sandt. Nej, det kan du ikke. Taget, det virker ikke. Jeg mangler fandme noget træ. Så må du gerne TP mig. For nu har jeg skaffet noget lortetræ. Okay, du må gerne lige vente 2 sekunder. Ja. Nu skal vi lige skynde os lidt her. Vi er rigtig hårde. Så vi kan se. Vi er 2 hårde bag den. Der nederste Erik der, han er bare fedt i. Han kan ikke noget. Han tror bare, han er sej. Det er han ikke. Nej. Så vi kan se, han har en lille lastkraft. Jeg tror man selv ikke er sej. Nej. Men så
Ej, det var så sørgeligt. Vi kunne simpelthen lige... Hvad skete der her? Det er virkelig lagt åbenbart. Jeg kom tilbage til øen med en hel masse ressourcer. Jeg tror, jeg vil grave lidt. Skal du grave herude? Jeg skal lige skaffe nogle sten. Hvad så? Jeg hedder faktisk Sten i det. Der er ikke så mange, der tror på mig. Det er fordi, jeg plejer at lyve. Fuck dig. Vil du starte at være med det? Nej, nu er solen ned. Nej, og vi har ikke skaffet en seng. Selv hvis vi havde, så havde vi simpelthen... Jeg ved for mange nu. Vi ses. Fuck. Det var bare droppet dødt. Nej. Jeg glæder simpelthen noget død. Mere noget træ til det, vi mangler. Jeg træder omkring. Det er helt i orden. Fuck mig lige. Nu er det helt om bagved dig. Bag ved sten. Så bygger jeg vores første hus. Måske er det grimt, men du holder din kæft. Vi kan høre så fedt, hvad jeg overhovedet ikke. Det har vi aldrig prøvet. Vi ved faktisk ikke engang, hvad det er. Nej, det er svært. Det siges, at det er noget af det største, der gør det helt fedt. Vi kan ikke finde ud af det. Vi har nemlig ikke lært det. Jeg fandt sugarcane. Lykke. Hul der. Ja, det er jo. Hvor gør det ret? Fuck mig. Ej, fuck mig. Jeg er bare vant til at spille på en af mine andre bagsøvende. Er det det? Sådan, ja. Den har Jeg to. har ikke engang one-shottet en eneste del under. Nej. Det er fordi, Det er fucking fedt. normalt der spiller du jo på en to-slot server. Det er jo det, du er vant til, ikke? Nej. Zombie. Det skal ikke. Jeg mangler noget træ. Jeg får en træ. Kom så med noget træ. Så finder jeg lige noget mere clay. Creeper. Creeper. Skal jeg bare være lige glad? Ja. Det var en god idé. Det vil jeg også være. Jeg tror sgu, de springer. Så kan vi være det sammen. Sammen. Og så lige kæft. Ups, jeg snakkede vist grimt. Fanden, jeg så højt for en. Så var jeg bare nice. Så har jeg unget lige en Fuck, der er zombie over hele. Ja, det Gå væk, dit sted svin. Go, woohoo! Hvad fanden sker der? Jeg tror, jeg dør. Haha, det gjorde jeg altså ikke lige dem. Hvor sjovt. Det var meget sjovt. Jeg er den sjoveste i hele verden, så tig stille. Ej, fucking creeper, mand. Eller hvad fanden det hedder? Det er ingen zombie. Vi færner nu med det. Og ja, vi sætter signer til at lave sådan en bagkoncert. Hvis jeg gider det, så kan I måske komme med hjem. Det er vores let's play, hvis du gider. Men det skal du regne med. Nej, du er grim. Men faktisk, så støver vi faktisk overhovedet ikke til signer. Det var helt meget. Nej, det er fordi vi er til at blive flot. Vi kan sagtens lave det. Ja. Og du er alt for grim. Det går mig. Du er simpelthen alt for grim. Fuck det. Se det mig lige. Fuck! Jeg er død. Nej, det er det. Fuck. Du tog mine ting. De er fede svin. Så det er det. Jeg skal hen snart. Fanden. Jeg er død. Se det. Nej, mine ting ligger på bunden. Han er forskel på de her to ude. What the fuck? Okay. Flyvende blæksprutter, det har jeg aldrig set før. Det skal vi lige også se. Nu har jeg i hvert fald taget et billede. Fuck, den flyver. Ja, jeg skal se. Herovre, mand. Nej, Det var det, ja. nu er det skrevet.
Hold da kæft. Godt, Annie. Godt sådan der. Så jeg prøver at guys. Hvis jeg nogen ikke ved, hvor man laver sådan her, ikke? Så hvad er det nu, man gør? Man tager dem her. Det var sgu et godt spørgsmål, og jeg kan heller ikke huske det. Så sådan der, så får man en crafting table. Så får man faktisk også en achievement. Eller kun hvis der er nogle gange, det er meget heldigt. Og så guys, den er meget sjældent, den er meget sjældent. Den åbner den, ikke? Jeg kan putte den her mulighed midt. Og det vigtige skal være midt, ikke heroppe. Heller ikke hernede. Heller ikke hernede. Den her. Altså. Så vil du være venlig at smide noget træ? Eller fylde træ? ja. Hold da op, et røvhul, du er. Vil du ikke gerne lige vide det? Nå. Nu skal jeg fandme ud af hvem jeg får. Det må du gerne. Jeg skal bare lige op af det her sand. Nu har jeg lavet en ovn til os. Ja, det er der sgu mange, der siger til mig. State, kan man sige. Men, vi mangler fandme et får. Hvad fanden man egentlig får? Ja, nu er det skåren. Og det her, det er svømmehallen. Jeg tror lige, du skal sætte noget FPS på. Så er vi klar igen. Så kan man klar igen, vi har lige nogle så vi kan se her, så er det, vi spiller på PvP-server. Selvfølgelig vil der være connect i description. Nej, det vil jeg ikke. Ja, hvis I vil lige, så. Altså, hvis vi får 300 subscribers, så kommer der connect i description. Nu kan I se, så har I bygget helt klamt til sprog. Og I skal jo huske, I skal være hurtige, for det er kun 10 slots server. Kun 10 slots server. Fucking Norge server. Det er ikke engang, man valgte den her server. Den er dårlig. Som I se her, kommer man ind igennem den her. Au. Skub ned igennem den. Så drukken. Skynder du bare. Skynd dig drukken. Og så nogle gange, og så kan du godt dø her. Men ja, det må vi håbe. Fuck det. Sådan der. Så er man ude af sport. Og så tænker man, hvad gør jeg nu? Og det ved jeg fandme heller ikke. Det gør jeg heller ikke. Så leder man efter et får. Det var nice. Får. Det var en iron block. Som I kan se her, så er det meget nemt server, og de har bare bygget alle mulige random ting over det. Og jeg ved ikke engang, om man kan finde et får, så derfor går jeg lige ud og stiler noget imens. Ja, jeg kommer med. Som I kan se her, hvis man skal bruge noget rule, så er man bare herfra. Det er helt fint. Det må man gøre. Det må man lige. Altså, jeg kan ikke komme tilbage. Er det ikke faction? Man stiler bare. Inden den her server, så er folk ligeglade. Og så gælder det bare med at komme derovre. Nej. Jeg er faktisk så glad. Det var lige det der. Bare ikke måtte se. Fuck dig. Jeg kan ikke lave en ny faction. Okay. Ikke. Så skal jeg fandme have mig derovre. Og nu.